Dette er Zulu. Dette er et øre, der ikke er helt som det andet. Som du kan se. Nu skal jeg vise, hvordan det er ledes. Tager fingeren, sætter den ind her. Sådan så det her stykke hernede, hvor den har et lille flap, den skal vende den her vej, fordi ellers så vil øret blive fjollet. Tager du tapen, sætter om bag i, kører op, så du er sikker på, at den stadig sidder ordentligt, den fold. Og er du med? Ja. Og tager det her stykke og sørger for, at det også kommer fremad, så det ikke driller. Kører du det bare rundt, hen til det andet stykke, som sidder bagpå. Kører det rundt. Kører det rundt. Sørg hele tiden for, at der ikke er noget, der folder den forkerte vej. Nogle ører behøver kun at have det i bunden. Nu har min problemet i toppen, så han skal selvfølgelig have det i toppen. Men normalt er det nok at forstærke den i bunden. Og så sørg for, at tapen er trykket sammen, fordi ellers så ryger det meget hurtigere af. Så lad det sidde lige så lang tid du kan. Og sådan ser det ud.